Hej, og velkommen tilbage til 4. Og hvis jeg lige pludselig begynder at snakke om en eller andet, så er det fordi, at det er mine forældre er hjemme, og det er faktisk første gang, jeg kommer til at optage, mens mine forældre er her. Så jeg ved ikke, hvor meget jeg får optaget lige nu, men jeg vil gerne have genført det her så hurtigt som overhovedet muligt. Og nu kan jeg godt huske, hvad det var, jeg skulle. Shit. Er du sikker? Oh shit. Shit, nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke lige bliver nakket af... Der død dog. Godt, jeg skal ikke ind der endnu. Jeg skal lige herind først og lige gennemtjekke nogle ting. Min våben skal... Oh, fuck, der er mørkt. Haha. Hvor er den? Der var du. Jeg skal lige have den rigtige våben til det her. Ja, sådan der. Det må være nok. Der måske. Okay, så forstår jeg det bedre. Shit! Dør du? Nej, det gjorde du så ikke. Dør du nu? Hello? Hello? Godt nok. Så når kan du døde? Ja, det gjorde jeg. Yippie! Så er vi alle sammen lykkelige. Nå, jeg skal lige have min shotgun igen. Jeg gider ikke have en maskinpistol. Det er ikke lige mig. Der var vist nok... Hvad er der? Så har jeg 50. Dejligt. Wink, wink, wink. Nej, det er ikke der, jeg skal trykke. Hvad fuck er der, skal jeg trykke? Activation. Haha. Er det det? Skal vi bare her? Okay. Forvirring er stort. Okay, den her vej. Okay. Okay, det var mig, der gjorde det. Jeg tænkte, hvad fuck sker der lige? Jeg har masser af shotgun. Fuck det. Okay. Jeg skal bestemt ikke den her. Nu er jeg lige kommet op. Hvor skal jeg... der. Måske. Whoop, altså andre der. Oh shit. Oh, chok. Ikke jeg igen. Det kan jeg godt huske noget om. Jeg skal slukke det der gas. Hvordan gør... Det klør min i. Okay, nu jeg skal se, hvor hende der pigen er. Okay, det var ikke mig det der. Jeg kan godt lige håbe, at hun åbner sig. Fuck det. Hvor er de derhen? Nej, jeg vil have min shotgun. Hoho, 96. Jeg vil slå en hel her ihjel. Nå, der var den. Der var en dør der. Den så jeg ikke før.
Okay. Der er meget, meget stille. Der er næsten for stille. Det kan jeg huske det. Så det er tavlet. Skifter den ud med den her. Godt. Shotgun. Og så skal jeg hen. Gik ud der, så skal jeg hen eller hvad? Måske. Ja. Sådan gør man det. Shit. Lækkert. Blod på tråden. Oh shit! Jeg sætter dig på væggen, mand. Ha, det er let. Botnakker. Okay, det var to. Var der ikke flere? Jo, det var der. Ouch! Jeg kan ikke sige ouch, når man er død. Det kan man. Fedt. Så lærer man også lidt af det. Jeg kan lige forestille mig, at der er en sådan der gået ind og så blevet slasket over. Lækkert. Lige pt. Har vi kun været død én gang. Okay, det var her. De der, de stod. Ikke den vej, jeg skulle. Eller var det? Det er det nok. Ja, det var det. Og det går da fint nok lige pt. Jeg håber på, at jeg kan få genført den her på 3 dage. Det er det, der er lidt med tiden og sådan noget ting, ikke? Oh shit. Chok. Jeg skal finde den. Shots. Jeg skal proppe ham ned i... Jeg skal proppe ham ned i en blender. Okay. Okay. Det er uhyggeligt det her. Nej, ikke igen. Ej, for helvede. Skal jeg ligesom se det der med, at hun bliver født, altså? Kom nu videre. Åh. Var der ikke en dør der?
Det er meget stærkt lige nu, kan jeg fornemme. Ja, og nu dør du. Nej, det er han ikke. Jeg skal lige være sikker på, at han er død. Der er en, der skriver til mig. Oh shit. Nå, men tak fordi I så med. Det var episode 1 eller andet. Og husk like og subscribe, så vil jeg blive super super lykkelig. Så må I have en rigtig, rigtig god dag. Ses han.